Det passer ikke. Det er forkert. Det er sundt. Det vil vi alle sammen godt. Det er sundt. Det er sundt. Det er sundt. Sundheden selv. Skal vi se, hvad der sker herovre? Mor Inge i køkkenet laver mad. Skal til. Hvad skal vi have? Vi skal have en livret. Min livret? Ja. Nå, risengrød. Okay, pasta kødsovs. Ja. Aha! Ja, nu fars. Tror stadig, den er god. Og inden man går i gang, ja, den er god. Inden man går i gang, så tager man opvasken, hvor det er, skal jeg sige. Så har Martin taget opvasken for mig, kan I nok se. Wow, store ord, der kommer ud af hendes mund. Det passer ikke. Jeg skal se, hvad der skal af ud. Er der vasktøj derinde? En tøj, der tørrer. Blandt andet den her, som nogen kender. Den er okay fed. Mor Inge sidder og gamer på hendes bærbar. Det er fedt. Så er der selvfølgelig bare Sankt Jørgens. Det kender vi alle sammen godt. Det er som tight shit. Hvor lang tid går der? Altså, du er jo veteran, så der går jo max 5 minutter, så er du lavet det. Okay. Går jo, at du bare satte den på overdrive, og så du bare gav den at leve af. Nej. Ja, true. True on that. Så sidder jeg lige herinde på min egen YouTube-side. Og skal lige se. Wow. Det blaster bare afsted med alle de der. Og som sagt, hvis I kender nogen, der grinder, så bare del, og bare sige, hey, jeg kender en eller anden type, der godt kan lide rød lemon cola, og sådan noget. Så kan det være, at de også bliver hooked på det, hvem ved. Det er ikke engang ekstra cola, jeg drikker i dag, det er fra Little. Det er også godt. Det er jo stadig billigt, ikke? Billigt er det gode. Men 3 uger, så får jeg den nye kamera, og så skal jeg bare knæppe alt. Så det bliver fedt. Men vi ses.